Jeg mener, vi har besøg i aften også af nogle jitterbokker, en af Danmarks førende jitterbokklubber, men jeg ved som ikke rigtigt, om der er plads til at danse jitterbok. Ellers er det næste nummer velegnet til det. Nummeret hedder I'm Coming Home. Tusind tak. Mange tak. Næste nummer, det er egentlig velegnet til at synge med på, så
Vi håber, I gider at ofre lidt af jeres stemmebånd på det næste nummer sammen med os. Claus, vores trommeslager, kan du starte den næste? Tak for det. Tak. Ja, hold da op, for tiden allerede løber hurtigt. Vi har taget lidt forskellige med, som nævnt. Et af de numre, vi blandt andet har taget med, det er Roy Orbisons gennembrudsmelodi. En meget smuk sang, som hedder Only the Lonely. Thank you.
Tusind tak. Så rykker vi en tur tilbage til Lennon & McCartney og et af deres store hits. Her kommer Back in the USSR. Normalt for at binde mig nok Chuck Berry med Johnny B. Good og alt det der. Jeg har også lavet noget andet, som vi synes er rigtig godt. Her kommer et lidt atypisk Chuck Berry-nummer, men ikke desto mindre et herligt nummer, som hedder You Never Can Tell. It was a teenage wedding and the old folks wished them well. You can see the pity truly of the mademoiselle. And now the young man sure and the dance around the chapel bell. So the beast and the old folks are going to show you never can tell. They furnished off an apartment with a two-room roof out of sale. The cooler radio was cracked with TV dinners and ginger.
Jeg mener, vi har besøg i aften også af nogle jitterbokker, en af Danmarks førende jitterbokklubber, men jeg ved som ikke rigtigt, om der er plads til at danse jitterbok. Ellers er det næste nummer velegnet til det. Nummeret hedder I'm Coming Home. It's only just a man dreaming of that girl a thousand miles away. Yes, it's still only having just a picture here with me. And I know I just can't stand it anymore. I'm gonna leave right now and go back where I ought to be. Going home to the girl that I adore. Tak. Tak. Næste nummer, det er egentlig velegnet til at synge med på, så vi håber, I gider at ofre lidt af jeres stemmebånd på det næste nummer, sammen med os. Claus, vores trommeslager, kan du starte den næste? Tak for det. Part of town.
Mange tak. Ja, hold da op, for tiden allerede løber hurtigt. Vi har taget lidt forskellige med, som nævnt. Et af de numre, vi blandt andet har taget med, det er Roy Orbisons gennembrudsmelodi. En meget smuk sang, som hedder Only the Lonely. Down, down, down. Tur tilbage til Lennon og McCartney og et af deres store hits. Her kommer Back in the USSR. Yeah.
Mange tak. Tusind tak. Ja, normalt forbinder man jo nok Chuck Berry med Johnny B. Goode og alt det der. Jeg har også noget, lavet noget andet, som vi synes er rigtig godt. Her kommer et lidt atypisk Chuck Berry-nummer, men ikke desto mindre et herligt nummer, som hedder You Never Can Tell. It was a teenage wedding and the old folks wished them well. You can see the pity children of the mademoiselle. And how the young monsieur ran down around the chapel bell. Said I'll be sent the old folks to go to show you never can tell. They furnished off an apartment with a two-room robot sale. Golden waiter was cracked with TV dinners and ginger ale. But what care if I worth a little money, cause it worked out well. So I'll be sending the old folks to go to show you never can tell. They had a high five normal boy that could let it blast. 700 better records, all rock and rhythm and jazz. The sun went down, the rapid tempo of the music fell. Said I'd be sent the old boats and jokes to show you never can tell. They bought a dope top chip, it was a cherry red 53. They tore it down on all east to celebrate their anniversary. It was there that air was married to the lovely mademoiselle. Takker. Fortsætter hastigt videre til det næste nummer. En klassiker i 60'er musikken, som lige kræver, at vi får et enkelt guitarskift undervejs. Vi skal have en af vores 12-strenge guitar til lige at fylde lidt på det næste nummer. Nummeret kender I garanteret de fleste af jer. Nummeret hedder Needles and Pins. Thank you.
Ved det næste. Der er ikke så meget tid til at snakke, men det går nok heller ikke så meget. Vi skal synge lidt igen, og den her gang, der vil vi være rigtig glade, hvis I vil synge med på et tidspunkt. I kender godt den ord, hedder Have You Ever Seen The Rain? Woo!